Det her er den bedste smoothie proteinpulver. Der er link i beskrivelsen. Godmorgen venner og officielt velkommen til Emma-vlog. I dag skal vi have sådan en rigtig hyggelig søndag, som I nok også kan dømme ud fra mit outfit. Jeg skal hjem til min veninde Mia Friis, som også laver YouTube. Jeg linker lige til hendes kanal nede i beskrivelsesboksen. Og hjem til hende, fordi vi har aftalt at holde sådan en form for Harry Potter-marathon. Mia har nemlig aldrig set alle filmene, og jeg elsker Harry Potter. Altså sådan, jeg er rødglødende Harry Potter-fan og har læst samtlige bøger 11 gange, både på dansk og på engelsk, og sådan, jeg er syg med Harry Potter. Så da hun spurgte, om jeg ville være med, så sagde jeg selvfølgelig ja. Og det tænker jeg, at der kunne komme en rigtig hyggelig video ud af. Vi skal blandt andet ud og købe ind til nogle snacks, og sådan, altså, det bliver bare rart. Jeg elsker også, når man sådan kan ses med veninder, uden at man behøver at lave det helt store. Så nu putter jeg bare en lille smule primer i ansigtet, og måske lidt i øjenbrynene, og det tænker jeg er det eneste makeup, jeg gider have i hovedet i dag, fordi det er trods alt søndag. Det er faktisk hende, der har været så sød at give mig det her spejl her. Hallo. Fordi hun så i en af mine vlogs, at jeg havde smadret mit andet. Always bring water. Okay. Kom her, så tidligt, at man lukker lige spillet hate. Nej, jeg synes, den er ret lille. Er det kilo, det her? Nu ser vi sygt sunde ud. Ja. Vi skal lave hårdt. Vi skal lige have jeg har lige sat den der køleskab ud. Ja, okay. Ødelægger bare helt. Nå. Vi har været i Fakta, og jeg har købt en Max. Max, ja, det er lige ikke. Mia drikker ikke sodavand, fordi det ved jeg ikke, hun er fra mig. Jeg ved det ikke. Så har vi købt gulerødder. Vi har købt Toffee, det tog faktisk rigtig lang tid, faktisk. Vi bruger faktisk ret lang tid. Det er også lige, det er ret tidligt lige nu, så man er måske ikke så meget craving. Og vi er ret ubeslutsomme typer. Ja, man er nødt til at ret smide det ned i, man skal ikke spørge. Nødder har vi også købt. Stjernemix. Det er faktisk lang tid, jeg har spist Haribo slik. Det er sådan, det er mere sådan noget blandt slik. Nej, det har heller ikke. Nej, det har jeg. Så har Mia købt en Monster. Vi købte en honningmelon. Falske M&M's. M&M's. Så har vi købt nogle jordbærstænger. Jordbær. Du har sagt det, så hver gang jeg siger ordet, så bliver jeg forvirret indeni. Jeg tror, jeg siger jordbær. Jordbær. Og man skal sige jordbær fra. Som jord. Ja, man skal sige jordbær, og jeg siger jordbær. Jordbær. Jeg synes, det er lidt for, altså, hvad hedder sådan noget, falsk markedsføring, når der står share size, fordi... Ja, det er ikke share size. Man kan spise den her selv. Okay, det er faktisk altså, det ser virkelig hyggeligt ud. Det ligner noget, man meget gerne vil ligge i. Ja, det er jo, det jeg gerne vil have. Men det er jo bare, at det bliver lidt for varmt, og derfor sådan, at man sidder og vælger, om man vil dyne på. Ser du meget bleg ud for som mig? Det gør jeg Det har jeg aldrig prøvet før. Nej, det skal du lige nyde lidt for. Oh my god! Ej, jeg er faktisk også blevet meget bleg her i... Det er jo fordi, at i al den tid, vi har kendt hende, har jeg jo rejst meget. Ja, jeg har kun i et år. Så nu er jeg bare tilbage i min natural... Se, det er nostalgisk, det her. Jeg ved selv ikke, om vi når dem alle sammen i dag, hvis de alle sammen varer 2 timer. Det er sådan lidt ambitiøst i hvert fald. Men så kunne man starte jo, ikke? Mm. Jeg glæder mig også, fordi jeg vil gerne se dem, jeg har bare gjort det. Jeg ved, at han er den ham der. Du kan ikke afkøre det hele. Katrine, tisser du? Jeg ligger bare så fint alene, altså. Du skal bare lade være med at spise gulerødder. Det er ret sandt, det her. Pis. Nu spørger alle, om du går hjem. Ej! Så er vi altså i gang med film nummer 2 her. Ja. Mia er ude og hente mere slik. Hun har åbenbart ikke fået nok.
omkring, jeg skyder på klokken, den er omkring 6:30, kvart i 7. Og jeg er på vej hjem fra Mia nu. Jeg har valgt at gå, fordi jeg føler lidt behov for at bevæge mig, efter bare at have ligget en hel dag på hendes sofa og set film og spise slik. Og så har jeg aftalt med Futte, at vi sådan mødes på halvvejen, og så går vi en god aftentur med Max. Så kan vi tage en lydbog i ørene, og lidt til den. Og så bare lige nyde den friske luft. Og men det regner en lille smule, men Mia har lånt mig en par piner, så det går nok altså. Jeg er kommet hjem, har fundet min kæreste, vi har gået en lille tur. Jeg har lige taget trøjen af, fordi jeg har det sygt varmt efter alt det slik, jeg har spist. Sådan, kender I det nogle gange, sådan, hvis man ikke kan spise slik længe, og så pludselig spiser en hel del, så får man sådan lidt hedetur. Sådan har jeg det nu. Men det har været en dejlig dag, og der er altid et eller andet smukt over, når man når det punkt i ens venskab, hvor man sådan bare kan mødes for at se film. Det kan jeg fandme noget. Og nu står Futte og forsøger at få sat gardinstangen op. Det insisterer han på at gøre selv. Så nu må vi se, hvordan det går. Hold da op, skat. Ja. Var du god? Kalder det mig. Ja, ja. Det bliver godt. Det skal vi bare lige have lagt dem op. Det tænker jeg, min mor får æren af. Ved du det, mor? Jeg kan lige se det sådan lidt bedre, venner. Se, hvor godt det er blevet. Hvis I ikke har set det, så lagde jeg en vlog op i går, hvor vi var ude og købe de her gardiner her. Vi har valgt sådan en beige farve, fordi vi følte, det var det, der passede bedst til den sofa, vi har. Og så har vi valgt at køre en sort gardinstang, fordi det passer sådan lidt til det bord, vi også købte i går, og lampen og sådan lidt forskellige. Og jeg synes faktisk, du har gjort det rigtig godt. Thank you. Det må jeg sige. Du er ved at blive en helt handyman. Føler du dig voksen nu? Ja. Jo, nå. Det var godt, skal. Men klokken den er vel blevet 9 efterhånden, og jeg har lige varmet en lille smule hjemmelavet pizzarester, jeg havde, fordi jeg kunne mærke, at jeg sådan cravede en lille smule ordentlig mad, og så har jeg siddet og redigeret videoen her. Nærmest færdig, faktisk. Så jeg tænker godt, den kan komme op i morgen, må vi lige se. Måske i hvert fald at gøre mig sengen klar. For af en eller anden mærkelig grund er jeg sygt træt. Jeg ved ikke, om det var fordi, at det skiftede fra vintertid, hedder det overhovedet det, til sommertid i nat, og jeg derfor faktisk har fået en times mindre søvn. Vi kom i forvejen til en seng, og jeg stod op klokken 6, så det kan sagtens noget med det at gøre. Who knows? Tusind tak, fordi I har set med i den her vlog. Jeg håber virkelig, at I kunne lide den. Hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv Harry Potter ned i kommentarfeltet. Husk lige at like den her video, hvis du godt kunne lide den, og subscribe til min kanal, hvis ikke du har gjort det i forvejen. Vi er virkelig tæt på 15.000, så det kunne være sygt lækkert at ramme det snart. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej.